I dag laver mig til med hygge og gymnastik lidt. Jeg er herovre. Ja. Jeg står her. I kan lige se mig. Jeg står her. Wow. Ej, det kan man ikke. Jeg tager mig. Ej, det kan man ikke. Jeg bare tager. Sådan på igen. Det lyder tysk sjovt, når jeg så ryger hurtigt, når den er tør. Nå, du har godt været vasket madkasse. Ja, billeder så. Ja, det var godt. Var det ikke nice, Bella? Du har det der lille hjerte med vindstrøg i? Jo, jeg vil gerne have de der hjerter med i min klasse Emilie. Ja, det er også det, jeg tænker lidt af en god idé. Så vi ikke... Nej, skal vi ikke lave den her? Lad mig se, gå Og fra. vi lukkede rigtig Og godt. tilbage. For jeg vil gerne sætte den frem og tilbage på. Nej, vi kan jo selv synge. Ja. Nej. Hvorfor kan jeg synge? Lad mig se, gå fra og tilbage. Fra side til side. Lad mig se, gå op. Hvad filen var det der? De der strømbukser har måske smidt ud, eller Ja, jeg skal også med. Er det bare hurtigt, eller er det fordi, de har Så godt. Der er noget. elastikkerne? Ja. Elastikkerne i strømbukser, bare i lort til. Og når så kommer en god elastik i, jamen, så er det ikke til at få på. Fordi Naaman har nogle gode elastikker, men de er så elendige at trække på. Isabella, lav lidt andet, det der YouTube-nummer, eller? Nej, for den laver gymnastik. Ja, jeg skal også være med til at lave noget. Hun drikker lige. Selma, kom nu, du skal med i YouTube. Kom nu. Jeg er her. Nu skal vi. 3, 2, 1. Lad mig se, gå fra og tilbage. Fra side til side. Lad mig se, op og ned. Kom nu. Lige ved, lad mig se, gå svøm på din krop. Baby. Lad mig se. Til motoren stiger. Sådan her, hop op. Ja. What var det der pinligt til sidst? Ja, det var rigtig. Ja! Ja, okay, jeg kan altså Jeg også synes, huske at det. jeg var nødt til at tage den for hylden begge to. Det kan jeg også. Men det er ikke... Jeg fik den på at se til dig også. Vil du have nu, eller? Er den tom, eller? Ja, det er den køleskab. Og det er det der. Hvad siger du? Selma, kan du det her? Det var irriterende, fordi de var ikke i køleskab den her gang. Ikke på gulvet. Helt op med den der blå der. Ja, jeg tager. Jeg kan godt Og gå. så giraffen. Ja. Jeg tør ikke gå. Det tør jeg simpelthen ikke. Vil du få madrasser ovenpå? Tør du så? Det er 2 madrasser. De er så tykke her, Selma. Men det er faktisk lækkert. Nej, tak. Nej, tak, siger hun. Okay. Så er vi dygtige. Hvis du ikke har lyst, så gør du det ikke. Hvad kan du så? Ja, jeg kan En vandmølle? Ja, Noget det ikke? ikke lige nu. Okay. Jeg skal bare lige mærke min... Kan du gøre det på den her, så du kan kigge Jeg igennem spiste den? næsten et helt bundebrød over i. Det kan jeg. Mine strømper bliver for glatte. Det er jeg ikke Noget, de har. eftermiddag spise. Der er ikke gået med armstået. Hvor lang tid derovre, du holdt? Jeg er nået derude, så står jeg snart med Kia, eller hilse på hende. Så gik jeg ind og hentede dem. Kom jeg ud igen. Og det tog lang tid, vi to. Og så holdt det stadig over. Ja, da vi gik ud til bilen, og så var jeg ikke på G-klasse. Men det er rigtigt, men det var det også. De sad rigtig snakket, fordi at da jeg kommer ind, der er han det eneste barn, der er der. Og så snakkede vi, og så endte med at sætte mig, og vi var lang tid, så snakkede med Christian. Selma, kig, men du skal ikke gøre det. Så vil jeg sige også til Jamie, hun bliver altså nødt til at få det. Hvorfor må jeg ikke gøre det? Fordi du ikke har lyst. Jo, jeg har. Jeg må godt bare lige tage benene op. Må jeg det? Jeg tænkte lige på det der til jul. Men Peter, du er klar over, den her bliver snart fyldt op igen, ikke? Nej, Video. nej. Jeg kan ikke Du have laver det. lang video hver gang, så fylder det hele. Vi ses! Elsker jer!